klassisk, moderne og eksklusiv irsk pop med hemmelig lounge og barbersalon, nu største pop i Aarhus, er netop åbnet. Det er den populære bar Tierna Nock, som er ombygget og fået en ny udsmykning på facaden i Frederiksgade 40, hvor skiltene The Tap Room og The Merchant Room er sat op. Ved åbningen kom mange kendte lokale sportsfolk på besøg. Her er det bokseren Lolenga Mock fra Champs Camp, byens største bokseklub. Det er byens største pop. Det er nok også byens største bar. Der er nogle spillesteder i byen, der har større kapacitet. Vi har inde ved siden af, vi er gået igennem til 150 mennesker, men vi er godt besøgte, så vi afviser en masse folk. Vi er ikke fleksible, det er et stort rum. Der er altid musik eller sport eller quiz. Vi har brug for mere plads, vi har brug for at være fleksible, så vi kan have forskellige typer arrangementer, forskellige målgrupper, forskellige typer musik, whisky-smagninger, quiz, sport, rugby, fodbold, alting, i stedet for at have det hele mast oven i det samme sted. Vi viser faktisk ikke særlig meget dansk, lad os sige, Superliga. Vi viser selvfølgelig håndbold, når der er håndbold. Vi viser en lille smule Superliga. Landskampe er utrolig populære, men ellers så er det selvfølgelig Premier League, der er utrolig populær. Champions League, meget, meget populær. Så der er Aarhus er blevet meget internationalt. Vi har folk fra hele verden, der kommer og ser rugby, der kommer og ser hurling, alle mulige mærkelige sportsgrene. Og selvfølgelig de klassiske fodbold, Premier League, Champions League. Hvor stor er det egentlig blevet i forhold til, til før? Vi, som sagt, vi var godkendt til 150 før. Nu er vi blevet godkendt til 350 oveni. Så indenfor er vi godkendt til 500 mennesker på samme tid. Udenfor har vi 45 sædepladser. Og det er cirka 3 gange af før. Men så har du et hemmeligt rum. Vi har et hemmeligt rum. Men jeg kan jo ikke vise dig, så er det ikke hemmeligt. Jeg har været inde og filme. Okay. Skal vi gå ind og kigge på det? Ja, men altså, du må lige vise mig, hvordan man egentlig kommer ind i rummet. Altså, det vil du måske ikke fortælle. Jeg kan godt fortælle det, fordi det bliver lavet om i morgen. I dag er der reception, så der har man faktisk mulighed for selv at tiltvinge sig adgang. Men fra i morgen af, der er det med en chip. Har man ikke en chip, så kan man ikke komme ind i det hemmelige rum. Men hvis vi ser herovre, ja. Når man skal ind. Tricket er... Og så går væggen op. Man herinde, og så lukker døren bag dig. Og hvad er det her rum? Hvad er det her for noget egentlig? Altså? Det her, det er et rum, som igen er med til at gøre os fleksible. Herinde, vi arrangerer tit viskesmagninger, rumsmagninger osv. Så herinde, der har vi plads til 20 mennesker. Det kan blive booket. Man kan leje det hele. Man kan reservere til, til et par personer. Eller man kan tilmelde sig ind af vores viskesmagninger og rumsmagninger osv. Vi er fleksible. Det her er utroligt godt isoleret. Så selvom der er høj musik, der er gang i den udenfor, så er der dæmpet musik herinde. Jeg kan godt mærke, det er nogle store døre. Ja, ja. Det er, der er fire lag specielt lydgips på. Der er lydglas i væggen. Der er akustiklofter. Så 20 mennesker herinde, som vi kan se. Lige nu er det alle sammen mænd. Det er folk, der godt kan lide at drikke lidt whisky og sådan så. Men alle er velkommen. Man kan også få et champagne og sidde og hygge sig. Der var en, der kendte det. Der var en, der kendte der. Ja, det kunne jeg godt se. Ja. Nu skal der var en, der lige skyndte sig ind. Men tillykke med det. Ja, tak. Og held og lykke med det hemmelige rum. Ja, tak. Men husk nu, det bliver lavet om i morgen. Så man skal have en chip. Og hvordan får man fat i den chip? Det må man selv regne ud. Ellers kommer man ikke ind.